Hej og velkommen til dagens vlog. I dag skal vi til Frame, som er en filmfestival, der foregår på Forvejens Efterskole. Og det er også Skanderup Efterskole, Forvejens Efterskolen og Vesterdal Efterskole, som skal op og vise vores film. Og så skal vi have sådan en rigtig god dag der. Jamen som de andre, så vil jeg gerne sige tak. Jeg ved ikke, det kommer måske lidt som en overraskelse, tror jeg. Men den var, vi var lidt bange for egentlig, at den ville egentlig være lidt uhyggelig at filme, end filmen den viste sidst. Det tror jeg også, den blev, men det blev alligevel ret uhyggeligt. Og det er vel noget, der har gjort det, så det er vi enormt glade for. Det var det, var det ikke? Er det noget? Nej, tak. Vi har Søren med bunden.